Oh, one more. Connected. De er begge kon. Oh my god! Jamen hvad sker der, Silas? Jeg er Fuck, clutch. Silas. Jeg er clutch king, jo. For Jeg er helvede, clutch king. Silas. Oh. Ej. Alle midt er døde. Lean. Du hører ham. Kon. Den er flottere. Nå her, den der. Han planter ind, tror jeg. Han så ud på anden igen. Så de kommer af. Jeg tror virkelig ikke, de gør. Jeg tror, de er en B. Som du gør. Yep. Der er 3, der er væk. Du har ikke tid. Jo, han har tid. Den giver jeg til mig selv, det der.